Er barnet født før 30+0 gestationsalder, og skal barnet have surfaktant for første gang? Hvis ja, så kan barnet muligvis inkluderes i Nona Lisa forskningsprojektet. Det betyder, at du skal huske at screene barnet i REDCap. Her er nogle vigtige pointer om Nona Lisa forskningsprojektet. Alle børn under 30+0, som skal have Lisa for første gang, skal screenes. I REDCap bliver barnet randomiseret til enten rød eller blå sprøjte, altså enten fentanyl eller saltvand. I forskningsmappen er der instruktion i, hvordan proceduren skal udføres. Projektet er godkendt som akutforskning. Forældrene skal derfor ikke informeres om projektet før proceduren. Forskerne indhenter samtykke efter proceduren, og hvis du har problemer med REDCap, så skal du ringe til forsøgsansvarlige Niklas Breindal på 28 56 64 10. Det er nemlig utrolig vigtigt, at alle de patienter, der kan inkluderes i Nona Lisa forskningsprojektet, også bliver randomiseret. Jeg tilgår REDCap fra Region Hovedstaden, og derfor skriver jeg REDCap Region H, hvor der er et link til REDCap. Så skal jeg logge ind i REDCap, og det gør jeg med mit brugernavn og min adgangskode. Og der bruger jeg min Region H mail. Den kode vil jeg nu have fået her i min mail. Den kan jeg kopiere direkte ind og trykke submit. Så er jeg nu logget ind i REDCap, og så skal jeg ned og finde Nona Lisa forskningsprojektet, som I alle sammen burde være oprettet til. Og nu skal I så tilføje en ny record i Nona Lisa forskningsprojektet, og det gør I herover til venstre ved at klikke på Add Edit Records. Så klikker I på den grønne knap, der hedder Add New Record, og så skal I ind i den form, der hedder Screening and Randomization. Nu er I inde i randomiseringsmodulet i REDCap, og det, der er vigtigt at sige her, det er, at den her formular, den skal udfyldes ved den første LISA-procedure på alle børn, uanset om de kan inkluderes, eller om de ikke kan inkluderes. Grunden til det er, at så kan vi følge med i, hvor mange der bliver ekskluderet, og af hvilke årsager de bliver ekskluderet. Hej, mit navn er Niklas Breindal. Jeg er læge og Ph.D.-studerende ved afdelingen for intensiv behandling af nyfødte og mindre børn. Jeg vil i løbet af de næste 5 minutter præsentere Nona Lisa forskningsprojektet for dig, og jeg vil også gennemgå randomiseringsmodulet i REDCap, så du ved, hvad du skal gøre, når du står med et barn, som skal have LISA-proceduren, og som skal inkluderes i Nona Lisa forskningsprojektet. Nona Lisa står for The Non-Pharmacological Approach to Less Invasive Surfactant Administration Trial, altså Nona Lisa. Skal man så bruge farmakologisk analgesi i forbindelse med LISA-proceduren? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. I et nyligt udgivet studie her fra 2023, der spurgte vi en række eksperter, om de brugte farmakologisk analgesi i forbindelse med LISA-proceduren, hvortil mere end 40% af dem svarede, at det gjorde de slet ikke. Når man så spurgte dem, om de brugte non-farmakologisk analgesi, så svarede 96% af eksperterne, at ja, det gjorde de, men ikke på en standardiseret eller systematisk måde. Så Nona Lisa-forsøget inkluderer børn, der er født under 30 gestationsuger, og som opfylder kriterierne for surfaktantbehandling. Og det vi så gør, det er, at vi randomiserer dem til enten at få isoton saltvand, altså placebo, eller fentanyl 0,5 til 1 mikrogram per kilo. Og det er altså klinikeren, der bestemmer, om de vil give 0,5 og helt op til 1 mikrogram per kilo fentanyl. I begge grupper, der får patienterne en standardiseret nonfarmakologisk behandling, som vi har skrevet ned i en standard operationsprocedure, og som sygeplejerskerne også har modtaget undervisning i. Og i begge grupper, der vil det være muligt at give yderligere ublændet fentanyl, hvis man vurderer, at barnet ikke kan tolerere proceduren. Det er også beskrevet i den nonfarmakologiske standard operationsprocedure, som findes i forskningsmapperne. Det primære outcome, det er LISA failure, som vi definerer som invasiv mekanisk ventilation over en endotrakeal tube i mere end 30 minutter inden for 24 timer efter proceduren.
Det vigtige er at sige med det her forsøg, at det er blevet godkendt som akutforskning. Og det betyder, at forældrene skal ikke give samtykke til, at vi inkluderer børnene i forsøget. I skal lave proceduren og randomisere børnene, hvis de opfylder kriterierne. Der, hvor vi så skal bruge forældrenes samtykke, det er til at indsamle data efterfølgende og blive ved med at have barnet inkluderet i forskningsprojektet. Men det er vigtigt at forstå, at det her projekt er godkendt som akutforskning, og derfor så randomiserer vi børnene, hvis de kan inkluderes uden forældrenes samtykke. Så hvor mange børn skal vi bruge? Ja, vi skal bruge 324 børn i Nona Lisa-forsøget, og det er baseret på de beregninger, som I ser ovenfor. Men det betyder, at det er enormt vigtigt, at vi får randomiseret alle de børn, der kan inkluderes i Nona Lisa-forsøget. Og derfor vil jeg nu vise jer, hvordan man bruger randomiseringsmodulet i REDCap.